mange tyr til porno, fordi de ikke har så mange brikker at rykke rundt med. Er du klar? Hvor svært det at lave porno godt? Det, og det tror jeg er meget nemt bare at sige dem, så ligger hun bare der, så får hun penge for det. det. Det kan godt være, at jeg får pengene for at ligge der i 45 minutter og få en orgasme, og det er måske for dem er nemt, men det er sgu ikke nemt altid at se pissegodt ud i 45 minutter, mens du bliver bollet i alle mulige huller, i alle mulige vinkler. Altså det kræver sgu, det kræver sgu et eller andet.